Rat bringt Unglück und Tod. Das weiß hier jeder. Sie muss verschwinden, wenn wir hier bleiben sollen. Ich sorge dafür, dass sie ihren Frauen und Kindern nicht nahe kommt. Sie wird im Haus bleiben. Sie werden sie gar nicht bemerken. Lad tiden gå, og så vil de opdage, at du slet ikke er spor farlig. Det känns som jag stinker stark. Det er ikke dig, der er noget galt med, det er dem. De er bange for dig, selvom de burde vide bedre. Ligesom du engang var bange for små biller. Jeg synes, du sagde, at du ikke stinker. Sluta retas, du är dålig på det. Ja, der er altså nogen herinde, der stinker rigtig meget stank. Du stinker hästpiss! Hvad sagde du? Hvad? Jeg har da aldrig hørt. Det er det værste, jeg har hørt. 2 skridt til højre. Der. Og så skriver du 220 i den her kolonne. Et total og en cirkel. Jeg siger, at det lykkes der at bygge en koloni. En adelig titel. 18世紀デンマーク。誰もが諦めた荒野の開拓に挑む孤独な男。出会ったのは愛を知らない者たち。Og ude på starten så gerne være en stor mand. Ude på heden. Det er min jord. Det er kongens jord. Och bättre far. Madru. Rat bringt Unglück und Tod. Das weiß hier jeder. Wenn Sie das Teufelsmädchen nicht wegschicken. Vi kan ikke bare sende hende væk. Hun er vores barn. Hold dig væk fra heden. Vad händer när kolonisterna kommer, Petterfar? Jeg vil se havet. Nu skal du være stærk. Kommer til at få et godt liv. 不条理な世界で芽吹いた愛が運んだ希望とは。愛を耕す人。乾いた心が愛に満ちる。